Kom så! Kom så, Søren! Kom nu! Ude! Lidt og roligt, drenge! Robert? Vi er fremme med dem! Hvad er løbet? Kom nu, Robert! Kom nu, Robert! Ja, tak. Videre. Valter, koncentration. Ja, tak. Elias, kør. Rosen, du er hurtigere. Det er pres, Nikolaj. Jeg er ikke for hjørne. Yes. Yeah!
Ja. Jeg føler sig. Ja, fandme godt kæmpet.